Næh, se hvem der holder der. Nu kommer han igen. Ja, må heller moms. Hvornår giver dit liv allermest mening? Tre gange om ugen, der går jeg jo til Lejnland, så mødes med en flok sprydende. Ja, må jeg nok sige det. Det var vist en et alt tab, han lavede der. Eller han gjorde han i hvert fald, og så kejlede han ud i mig. Ja, nu har der stille igen. Uanset hvad der gør dig glad, giver din pension i pensum.